Godmorgen, siger jeg bare. Klokken den er lidt i 5. Det er lyst og meget, meget stille. Jeg landede i går aftes i Hjaldari. Det er en meget, meget lille by, som ligger lidt nord for Akureyri. Der er cirka 35 indbyggere, og jeg er heldig at kende nogle af dem. Vi skal blandt andet møde Lene, som er helt fantastisk til at bruge alt, hvad naturen kan give hende. Vi skal møde dykkeren, som selvfølgelig dykker, men også tager folk med ud på snorkelture, og ellers er helt fantastisk med alt under vandet. Vi skal forbi galleriet, restauranten, jeg hopper i hottoppen, der skal pustes æg, og jeg skal simpelthen nyde fuglene og naturen i området. Lad os starte ved Lene. Jeg har fået den store fornøjelse af at få lov til at komme med ind i Lenes værksted, hvor hun er i gang med at ordne skind. Det skal siges, at jeg kender Lene helt tilbage fra 2017, hvor jeg har været heroppe, og i 2018, der var jeg faktisk en hel måned. Og i den måned, der fik jeg lov til at være med her på værkstedet, og jeg havde min egen 2 skind. Og i dag, der vil jeg rigtig gerne følge Lene og hvad hendes proces er, så jeg kan vise jer, hvor spændende et arbejde hun har. Og hvor flotte ting hun laver. Men den tager vi til sidst. Vi skal mere op på loftet nemlig. Lene skulle i gang med gedeskind. Det er en proces, jeg aldrig selv har set, og synes kunne være spændende at følge. Da det er en lang proces, så har jeg jo været nødt til at optage det her hen over 3 gange, jeg har besøgt Lene og Hjaldari. Derfor bliver det lidt en forkortet udgave af, hvor lang tid det egentlig tager. Men man starter simpelthen med en afskrabning. Når hun er færdig, så tager hun lige og tjekker skindet, om alt er, som det skal være. Derefter så ryger det under bruseren, så at sige, hvor hun får skyllet skindet godt og grundigt. I det her tilfælde taber skindet sine hår. Lene er så dejligt et positivt menneske, at hun ser det som en ekstra gave, så skal hårene bare af, fordi så kan hun bruge det som læder i stedet. Så skal der lige ryddes lidt op, og derefter tager hun noget bark, som hun smuldrer rigtig godt op, inden hun propper det i noget vand og lader det koge hen. Væsken tager hun derefter og laver nogle forskellige kraftige blandinger. Herefter kommer skindene ned i den ene barkblanding, hvor de så skal ligge til dagen efter. Bemærk den flotte farve, og læg så mærke til her dagen efter, hvor meget skindene har suget. Lene tager skindene op, og jeg er overrasket over, hvor meget farve de har taget til sig på kun et døgn. Men der er lang vej endnu, siger hun. Hun har de stærke barkblandinger. Hun tager derfor noget af det op, som det har ligget i nat, og hælder noget nyt i. Lene putter skindene tilbage. Nu skal hun hen over de næste mange uger skifte vandet en gang imellem og lade skindene suge så meget som muligt. Jeg er spændt på at komme tilbage og se, hvor meget farve de har fået, men indtil da synes jeg, vi skal vise lidt mere af Hjaldari. Tada! Så skal jeg i Hitapotti. Det stormer og blæser derude, så jeg vælger lige at snakke lidt herinde. Det runger lidt, kan jeg godt høre, men jeg er super klar til, at jeg skal i potten derude. Den er 41 grader lige nu, og i og med, at det er så koldt og blæsende, så har jeg simpelthen valgt at tage noget på hovedet, fordi det kan godt blive lidt køligt. Jeg føler mig heldig. Det er lidt ruskende og stormende i dag, og Valter har også stået og gynget en masse, mens jeg arbejdede derinde. Men jeg har lagt sig en lille smule nu her, og der har overhovedet ikke været nogen her i aften, så tænkte jeg, så er det et snit, jeg tager, fordi der er altid nogen her om aftenen. Altså. Efter at have nydt potten et par timer, samt en dejlig regnbue, valgte jeg at gå i seng, og her begyndte det ellers bare at blæse op. Hold nu op, mand. Jeg lige vågnede, jeg ved ikke, 5-10 minutter siden. Det stormer så meget, og jeg er lige ved ude at tage mit strømstik af. Jeg snakkede med Lene om i går, hvis det bliver voldsomt, så skulle jeg køre om bag bygningen. Og det her, det er helt vildt. Det er noget af det vildeste, jeg har oplevet. Så jeg flytter Valter nu. Det her, jeg kommer ikke til at sove videre her. Det rykker bare sådan i bilen her. Shit, man. Lad os få flyttet ham her.
besluttede Valter. Det er jo helt vildt, mand, nogle ryg, der kom. Det er seriøst. Puh, jeg vil godt ved med, at jeg ikke falder i søvn. Da vejret var dårligt, besluttede vi os for at puste æg. Men først valgte vi lige at koge nogle af æggene og få os en lille mad. Lene fik ansvaret for at lave hul i top og bund. Skallen er ret tyk, og derfor har hun den her bord. Nogle gange var det noget værgriseri, og vi fik også nogle rigtig gode grin. Derefter gik vi ellers i gang med at puste æg. Der blev pustet og pustet, og Lene fik også et ordentligt blæs der. Nogle æg var bare nemmere end andre. Men efter en ordentlig omgang blæs, besluttede vi os for at lave omelet. Og imens omeletten var i gang, var isen i gang med at blive lavet. Alt sammen er lavet på de æg, vi har sættet og pustet. Lad os komme afsted og opleve lidt sammen med dykkeren. Han hedder Erlandur, og det udtales helt forkert, men min tunge kan simpelthen ikke få det sagt, og derfor kalder jeg ham bare Ellie. Han er sød til at spørge, om jeg vil med, når han har sine dykkerkunder med, og andre gange, når folk skal ud og snorkle med hvalerne. Andre gange tager Lene også med, og det er super hyggeligt. Det gør, at jeg har mulighed for at se hvalerne lidt tættere på, og kan få billeder som disse. Ellie tog mig med ud at snorkle. Jeg må indrømme, at jeg blev helt vildt paf. Jeg havde ikke forestillet mig, at det ville være så smukt under vandet. Det var jo helt magisk, og sigtbarheden var helt fantastisk. Udover at være professionel dykker og instruktør, så er han også fotograf. Ellie tager rigtig mange smukke videoer og billeder. Det var en fornøjelse at se ham arbejde den dag, vi var afsted, og jeg er så glad for, at han tog mig med og gav mig den her smukke oplevelse. Jeg synes, det gør Island endnu mere magisk. Tænk, at lige meget hvor jeg kigger hen, om det er over vand, under vand, op i luften, så er det simpelthen så smukt. Hov, kan du se fisken? Lige i midten. Det er fantastisk. Det er ikke sidste gang, at jeg skal ud og snorkle på Island. Jeg overvejer sågar at tage et dykkercertifikat i fremtiden. For virkelig smukt er det. Jeg vinkede på gensyn til Hjalmar. Jeg kommer tilbage, men først i næste afsnit. Så vi ses. Hej hej!